Så er vi i gang. Se, det er det Victor Sangren, og så skal man se, at man kan lave jorden rundt. Der kunne han! Se, hvis man øver sig, så sker det. Så skal vi komme til det andet trick. Og hvad for et trick skal det være, Victor? Okay, isolerer lidt. Prøv lige at lave den igen, jeg fik det ikke sådan rigtig med. Skal vi prøve at Laudrup-finten? Lad os lige se den i genudsendelse. Langsom gengivelse. Så ikke hurtig genudsendelse. Det er meningen. Det er hårdt. Og så skal vi se, hvor meget forskel der er på en ballon og sådan en bold. Bolden kan jo sagtens gå. Så prøv at se, hvad man kan med ballonen. Så prøv at lave den der med, hvor man det der med hovedet, vi kan. Det der. Prøv at se, hvor meget man kan med en ballon. Og så prøv at lægge den på hovedet. Så lad os se, om man kan det med en bold. Og med skulderen. Og der. Så er hælen. Så skal den lige ballonen over til mig. Og få den der bold. Og så lad os se, om man kan det der med hovedet. Så prøv det der med skulderen. Det kan han. Og så prøv at holde den med hovedet. Det har jeg ikke prøvet. Jamen, den der, hvor man holder den der, Viggo. Han løb flad. Bolden der var flad. Der er så meget forskel på en ballon og en bold. Men må de først kunne lade den gå rundt? Igen? Ja. Så. Det er så tæt. Ui! Jeg gør det. 10 sekunder igen.